Har du mon styr på opgaverne som kasserer? Her kommer et hurtigt overblik. Start med at få et overblik over jeres penge. Som kasserer der får du adgang til jeres SharePoint, hvor du kan se, hvor mange penge I har til rådighed. Her kan du også følge med i jeres regnskab, og for at få adgang, så skriv til denne mail. Lav et budget en gang om året. Der er budgetmøde på kollegiet om foråret, og inden da så er din opgave at lave et budget over, hvad jeres penge skal bruges til, og hvad det vil koste for hver enkelt beboer om måneden. Vær opmærksom på, at deadline for budget er den 15. marts i SharePoint. Når nogen har købt noget for bestyrelsen eller beboerrådet, så er din opgave at tjekke bilaget. Opfylder det betingelserne for et bilag, f.eks. kassebånd, kvittering eller faktura, indeholder det de rette informationer om kollegie, arrangementet, udgiften er knyttet til, samt hvem der har lagt ud, inklusive konto og registreringsnummer til betaling. Derefter skal bilaget altså sendes videre. Husk at lave bilaget til en pdf, send det til denne mail, og så sørger kollegiekontoret for, at pengene bliver bogført, bilaget bliver gemt, og at pengene bliver overført til personen, der har lagt ud. Og har I nogle abonnementer, der skal eller allerede trækkes på et kort, så send en mail med informationer, og så flyttes eller oprettes de til et fælles kort, hvor betalingen kan køre over. Hvis noget koster meget, så kan I lave en aftale med kollegiekontoret om at få pengene inden købet. Dette bliver også kaldt akonto. I skal blot sende en mail med oplysninger om, hvad arrangementet er, hvem der skal have pengene og hvor meget der skal udbetales. Var du i tvivl om noget af det, der blev sagt, så kan du her se kasserernes ordliste samt betingelserne for et bilag. Husk at pause videoen. Det var altså alt for denne gang. God fornøjelse med det hele.